Velkommen til Berlingske Media, vores arbejdsplads. Det næste kort stykke tid vil jeg guide jer igennem nogle ændringer, der kommer til at ske i vores afdeling. Nogle ændringer, der har højst sandsynligt for folk fra at gå herfra til herop. Det vi skal nu, det er at gennemgå en lille præsentation af den nye struktur, vi har valgt at lægge her i afdelingen. Hvis man skulle komme med et kodeord, et ord, som der beskriver den omlægning, som vi har gjort, så handler det om gennemsigtighed. Det handler om gennemsigtighed i, at vi alle sammen kan svare på 3 spørgsmål. Vi skal alle sammen være i sync på, hvad svaret er på spørgsmålet. Hvad er en god sælger? Hvad skal der til for at blive elitesælger? Og hvad sker der egentlig med mig, hvis jeg ikke indfrier de forventninger, som der er til mig? Så hvornår er du en god sælger? Du er en god sælger, når du indfrier afdelingens forventninger. Og du er også en god sælger, når du er en holdningskatalysator. Når du er en af dem, der accelererer den gode holdning herinde. Når du accelererer den gode holdning, så vil du automatisk blive en vældig kollega. Det er jeg sikker på. Og det er sådan nogle, vi leder efter. Vi leder efter folk, som indfrier afdelingens resultater, er vældige kollegaer og skaber en rigtig fed holdning. Holdning, som der gerne vil sælge. Vi har rigtig mange gode sælgere i vores afdeling. Og det er også derfor, vi laver rigtig gode resultater. Mange af de sælgere, det er elitesælgerne. Og ofte så har jeg faktisk andre, som ikke er elitesælgere. Jeg vil faktisk sige, at hver uge har jeg i hvert fald 2 stykker, som der kommer og spørger mig, hvad skal der egentlig til for at blive elitesælger? Hvad er en elitesælger? En elitesælger er 3 ting. De 3 ting, den første ting, det er, en elitesælger er selvfølgelig en high performer. En, der laver mange ordrer, laver meget omsætning og virkelig bare sparker dig ud af. En elitesælger er altså også en holdningskatalysator. Lidt ligesom den gode sælger. Eller jeg vil hellere sige meget ligesom den gode sælger. For en elitesælger, det er en meget god sælger. Den tredje ting, det er altså også, at en elitesælger, det er en kvalitetsbevidst sælger. Fordi uden kvaliteten, så tjener vi simpelthen ikke nogen penge for vores sælgere. Og det er altså det, vi er sat i verden for. Det, som der er det primære i det nye her i dag, en ny struktur, det er gennemsigtigheden. Gennemsigtigheden i, hvad er det, der skal til for at blive elitesælger. Og det er derfor, vi har lanceret noget, som vi kalder Top Team. Det vil jeg vise jer nu. Top Team, det er standardsælger. Det er standardsælger, som der bejler til at blive elitesælger. Hvis vi nu lige tager og tænker over, sådan for eksempel i fodboldtermer, hvad er det så egentlig, vi kan lære af fodbold? Det er, at der er nogen, der rykker op, og der er nogen, der rykker ned. Og der er rigtig mange, der vil i Champions League, og der er rigtig mange, der gerne vil i sådan noget som Euroleague og alle de der forskellige ting. Det, som der er det væsentligste, det er, at dem, som der er de øverste, det er dem, der bliver belønnet. Dem, som der er de midterste, det er dem, der gerne vil være ligesom de øverste. Og dem, der er de nederste, de kæmper for stadig at blive i ligaen. Det er 10 mennesker. 10 mennesker i vores afdeling, 10 standardsælgere, vil for fremtiden være dem, som der ligger lige under elitesælgerne. Det vil blive styret af et nyt indeks, som vi kommer til at få i afdelingen. Et indeks, der har 6 forskellige parametre. De 6 forskellige parametre vil jeg fortælle om lige om lidt, og jeg vil også i dag selvfølgelig præsentere for, hvem af de 10 sælgere i afdelingen, som der simpelthen kommer i den her top 10-gruppe. Godt. Hvad er så belønningen af at være i top 10-gruppen? Det, som vi har besluttet os for, det er at belønne de allerbedste standardsælgere med elitesælgerløn. Faktisk så er det sådan, at de 5 øverste i den her, de får elitesælgerløn. Vi opgør det per lønperiode. Det vil sige, at man vil den sidste fredag i en hver lønperiode som top 10 medlem, lad os kalde det, rent faktisk kunne gå ind og tjekke, om man er blandt de 5 første, og kunne gå ind lige og sige, jeg vil gerne have eliteløn den her måned. Endnu bedre er det selvfølgelig, har man været i top 5 i vores store top 10 gruppe i mere end 3 måneder i træk,
så vil man selvfølgelig få en elitecellekontrakt stukket i hånden. Som sagt, så består det nye indeks af 6 parametre. De 6 parametre, det er tegningsprocent, det er ASP, det er aktiviteter, det vil sige det antal behandlede BP'er, som du har på en måned. Så er der også din PBS-procent, det vil også være din lukkeprocent og din betalingsprocent. Det er et indeks over alle de forskellige forventninger. Det vil sige, hvis man plusser det hele, så bliver det faktisk 600. Det dividerer vi så med 6 for at få et indeks, som så kunne være 100, hvis man har 100 hele vejen igennem for eksempel. Dem, som der så er i top 10-gruppen, det er jo selvfølgelig dem, som der har det højeste indeks til sidst. Dem, der er i top 5 af top 10-gruppen, det er dem, som der rent faktisk, på grund af, at de har sådan et højt indeks, på grund af, at de på de her parametre excellerer, det er dem, der fortjener i hvert fald at få en eliteløn, og i hvert fald på sigt at blive elitesælgere. Det her nye indeks og den her nye top 10-gruppe, det skaber selvfølgelig en hel masse ændringer, men der vil være rigtig meget, der stadig er det samme her i vores afdeling. Det vil stadig være John, der har introsælgerne. Det vil også stadig være John og mig, som der tager altså fokusforløbet. Det vil også stadig, altså Marie og Søren Østergaard vil stadig have en standardgruppe hver, og det vil stadig være Søren Ryge, som der tager sig eliterne. Min standardgruppe vil dog blive opløst, og så vil de komme ud, alle sælgerne i min gruppe, i enten Maries eller Sørens gruppe. Faktisk vil nogle af dem jo faktisk komme i top 10-gruppen, fordi jeg er sikker på, at jeg også har sælgere i min gruppe, som der ligger helt op blandt top 10 af standardsælgerne. Det vil nemlig være sådan, at blandt alle standardsælgere, der vil top 10 af dem i indekset altså ryge ind i den nye gruppe. Den nye gruppe, den vil jeg tage mig af. Jeg tænker, når man laver sådan nogle her ændringer, så er der sikkert en hel masse spørgsmål. Et rimelig relevant spørgsmål, det er jeg blandt top 10? Mange af de spørgsmål, jeg vil faktisk sige alle de spørgsmål, dem er jeg klar til at besvare. Så jeg kommer op og besvarer jeres spørgsmål nu.